Lemken Helio Dora 9. Det er en serie af diskharer til øvrig jordbearbejdning ned i en 10-12 cm dybde. De fås i en arbejdsbredde fra 2-7 meter. Versionen her, det er en 5 meters halvbukseret. Og det, som skiller sig ud fra andre, det er, at Lemken de kører med pendulophængte sektioner. De har altid kun to sektioner for at fordele vægten ned på diskene. Og så er det pendulophængt, så det hele tiden følger terrænet. Hver enkelt disk her på 500 mm, den hænger på en fjederarm for at følge terrænet. Og de er vinkel, så de har en rigtig god effekt med at kaste med jorden og stubbene og få det hele skåret rigtig godt i stykker. Den her, den er udstyret med crossport forrest. Det er ekstra udstyr, men det gør, at diskharen kan bruges til såbedsbearbejdning også. Bagerst, der har vi den her STS jordpakker. Det er nok den mest populære jordpakker i Danmark. Den sidder også på et boogieophæng her, som gør, at den hele tiden følger i terrænet og sørger for at holde haren i ro, for en har, der hopper, den kører i gangen på jorden. Bagerst, der har vi selvfølgelig en kasse til enten efterafgrøder, eller hvis man skal ud og sprede nogle frøgræsser eller noget raps, så kan man bruges til det. Vil du se den lange version af Lemken Helio Dora, så gå ind på maskinbladet nu og se en Power Gear.